Urban Saints og Bone Whispers er en danseforestilling af kompagniet Next Zone. Jeg er koreograf og kunstnerisk leder af kompagniet og hedder Lene Bol. Og forestillingen spiller på Avenue T her fra den 18. hvor vi havde premiere i går, og så indtil den 22. april i år. Og forestillingen er en dobbeltforestilling med 7 dansere fra alle mulige forskellige stilarter, fra forskellige street dansestilarter, locking, popping, electro, breakdance og hiphop, og så også en moderne danser og akrobater. Og det er faktisk 2 forestillinger, som jeg sagde, som hvor den ene hedder Bone Whispers og er med 4 af danserne, som er sådan, og den er sådan et intenst møde mellem 4 mennesker. Så hvor de hele tiden er forbundet, deres opmærksomhed er hele tiden på hinanden. De slipper slet ikke opmærksomheden på hinanden. Og den er bygget op, sådan med, der starter med en solo, og som en duet, og som en trio, og med en kvartet, og som en trio, og med en duet og en solo til sidst. Så den er bygget op på den måde, men når de danser sammen, så er de altid fuldstændig opslugt af hinanden. Og det er meget sådan en kommentar til, hvordan det er meget svært lige i øjeblikket at have fuld opmærksomhed på hinanden, når man er til stede sammen for mennesker. Og så den anden forestilling, Urban Saints, er en forestilling, hvor alle 7 dansere er med. Og det er en forestilling, hvor jeg har udforsket alle mulige forskellige menneskelige relationer, hvor at man som menneske også kan vælge, hvilke nogle energier man putter ud i verden, om de er negative eller positive, og hvordan det ligesom påvirker ens omgivelser. Så det er meget det, jeg har koncentreret mig om i den her dansforestilling. Hvis man putter glæde ud, hvis man putter jalousi ud, hvis man putter krig ud i verden, hvis man putter forfængelighed, hvis man putter sådan en empatisk energi. Så det er meget sådan, jeg har udforsket forskellige menneskelige følelser mellem danserne og lavet sektioner i forestillingen, som omhandler de forskellige menneskelige relationer. Altså det, der er nyt i dem, er, at jeg har danser fra mange forskellige stilarter med. Altså, jeg kalder det, nu mit kompagni arbejder med open style dance stilart, fordi at jeg gerne vil, jeg har valgt ligesom at mixe alle forskellige stilarter, og det er ret sjældent faktisk her i Danmark, at der er en koreograf, der gør det, men alligevel med et stærkt samlet koreografisk sprog bagved. Sådan så, at kompagniet helt klart har en profil, som er tydelig i hver forestilling, og en æstetik, der er tydelig i hver forestilling, igennem samarbejdet mellem nykomponeret musik og lys og det koreografiske element. Vi bruger aldrig scenografi i vores forestillinger. Kun de 3 elementer skaber de energier, der er i rummet. Det er en meget energifyldt forestilling, som forhåbentlig også giver publikum en masse energi til ligesom at se verden på nye måder og opleve deres krop på nye måder og bare give noget energi. I
i Next Zone, hvor jeg er kunstnerisk leder og koreograf, der er det mig, der beslutter, hvilke nogle dansere jeg har med i hver enkelt forestilling. Så det kommer meget an på emnet i forestillingen, hvilken energi jeg gerne vil have, hvilken stilart i dans jeg synes passer med de temaer, vi arbejder med i forestillingen, hvilke nogle dansere jeg vælger. Jeg finder danserne igennem opslag på forskellige hjemmesider og forskellige platforme i udlandet også, og internationalt, hvor jeg slår en audition op, ligesom et jobopslag. Og så er der en masse ansøgninger. Jeg tror, nogle gange har vi omkring 500 ansøgninger. Og så vælger jeg så ud fra de ansøgninger, hvilke nogle fra videoer og fotos og beskrivelser af dem selv, og hvorfor de gerne vil have jobbet og sådan noget, deres ansøgning, hvem jeg ligesom vil tage til audition. Og så afholder jeg auditions forskellige steder i Danmark og i Belgien og i Paris også meget, fordi der er mange franske dansere, jeg arbejder med. Så det er sådan, jeg vælger castet, og danserne kommer virkelig fra mange forskellige stilarter. Jeg mener, at danseforestillinger kan virkelig meget med hensyn til kommunikation, fordi at man kommunikerer igennem kroppens sprog og ikke igennem intellektet. Og det taler direkte til menneskers sanser og følelser. Og jeg synes, at vores forestillinger, for eksempel i Next Zone, de henvender sig derfor til publikum i alle aldre. Her på Frederiksberg, når vi laver det den her gang, der har vi simpelthen fået en fyldt sal på mandag kl. 11, hvor vi har omkring 350 unge og børn, der kommer fra forskellige skoler i kommunen, Frederiksberg Kommune, for at se forestillingen. Og så er der alle mulige andre aldre, som kommer til de andre forestillinger. Og jeg mener, at dans virkelig kan kommunikere til, hvis dansen har en rod, det koreografiske element har en rod i folks følelser og i det, der sker i verden i øvrigt. Og det er klart formuleret i det koreografiske sprog, mener jeg, at det taler direkte til menneskers, uden at det ligesom behøver at blive forklaret. Og det tror jeg er en rigtig stor styrke, fordi at det taler simpelthen på forskellige niveauer til børn på 6 og mennesker over 100 og på den måde. Hvis man gerne vil se Next Zones danseforestillinger, så skal man se forestillingerne, når de spiller i Københavnerområdet, og også, vi arbejder meget i Nordsjælland. Det er der, hvor vi skaber forestillingerne, og der spiller vi også nogle gange. For eksempel laver vi en forestilling den 29. april i Gribskov Kultursal, og 29. april er dansens dag. Der laver vi en forestilling, da vi spillede på Avenue T sidste år, som hedder Joyous, som fejrer glæden og håbet i mennesker. Og så der håber vi, der kommer rigtig mange mennesker. Så der spiller vi, og så spiller vi, skal vi også nu til Tønder og til Tyskland, og vi spiller også internationalt i alle mulige lande. Så vi spiller i hele Danmark faktisk, og internationalt også i hele verden.